Goddag. Så skal vi se her nå. Se på denne. Det er Goliat. Og så nei, en lille frø. Mot dette her monsteret her. Så er det armbar. Så får vi se hvordan det går. Og bare den anden i vejret. Nej, det vet jeg ikke. Læg den på bordet. Nej, du må lægge på bordet. Ja. Ja. Er vi klar? Vi er klar. Ja, ok. Nej, han er ikke et problem. Ej, man kan ikke gå håndledet. Nej, håndledet det går ikke. Når armen er nede, er man færdig så. Ej, hvor er det irriterende. Så, nu er det over. Jonas, kunne du lide det? Skal vi tage en til? Ja, vi kan godt tage en. Vi skal bare en liten pause. Ja. Så tager vi venstre imens. Ja, den er jeg dårlig på, men vi kan tage den. Ja, vi tager den venstre imens, så slapper vi. Den er jeg dårlig på. Okay. Jonas, er du klar? Ja. Okay. Så er det næsten over. Så er det over. Hvad sker der? Nej. Har vi slappet af nok i højre? Ja. Så er det armbar. Jonas, er du klar? Jeg går. Så er det over. Det er bare så over. Han er så færdig. Tømmeren, han er bare... Jonas, vi tager en revanche om et par dage. Det er ikke godt nok, det her.